Giv mig lige dit glas, tak. Det er nok, at du tykker hver mundfuld 36 gange, Frederik. Se nu at få gummet færdig, ikke? Mette, vi kører om 5 minutter. Kunne du ikke også bare for en gang skyld give en hjælpende hånd? For en gang skyld? Undskyld, hold op. Kunne jeg da ej? Det er det samme hver eneste morgen. I har alle sammen noget andet, I skal end lige hjælpe mig med at rydde slagmarken. Altså, hvis du var lidt mere organiseret. Jeg? Ja, nu har jeg hørt det med. Hvad med din egen organisering? Jeg har i hvert fald ikke forvildet rundt de sidste øjeblik. Nej, det må man lade dig. Du tager det roligt. Så roligt, at du bliver liggende i sengen en halv time efter, jeg er stået op. Kunne du i det mindste ikke gå op og sætte lidt fut i Mette, hva'? Altså, hvad fanden går der af dig? Ja, det skal jeg fortælle dig, når jeg engang får tid. Hey, det var lige det, der manglede. Frederik, kan du ikke stikke ud og lukke op? Det er nok en af naboerne, der klager over, du skriger så højt. Det er bare noget blommegrød. Jeg kom til at lave for mad i aftes. Tak. Kan du ikke selv spise den? Men Julius, der er det jo sådan, at han ikke spiser rester. Han vil have ny til at se hver dag. Men grøden er dejlig frisk. Den ser da lækker ud. Jeg skal lige finde en skål. Nej, det er ikke nødvendigt. Bare kom med skålen, når de har spist grøden. Det tør jeg sørge mig ikke. Ikke i det her urolige hus. Tænk, hvis der skete noget med den. Ja, det er bare en gammel skål. Jeg bruger den i køkkenet. I køkkenet? Ja. Jeg vil da vide på. Det må da være meget værdifuld. Hva? Hvor har de den fra? Fra en rodekasse, da min moster døde. Har de nogensinde fået den vurderet? Hvordan bærer man sig af med det? Hos en antikvitetshandler eller fru Rasmussen? Nå. Jeg tror faktisk, at de kan få en formue for den. Nej, tror de virkelig? Julius synes ellers, at den er grim. Oh. Ja, men det er selvfølgelig, fordi den stammer fra min familie. Hvad i alverden skal det sige? Må jeg præsentere min søn, Bruno? Men det vil da gud, de ikke må. Vil de øjeblikkeligt fjerne det barn fra forsvaret til enemærker? Ja, med fornøjelse. Hvis de kunne fortælle mig, hvor jeg kan få ham passet. Ja, barnet har vel en mor? Barnets mor, min samleverske Åse, har tiltrådt sit arbejde efter endt barselshvile. Hvad har vi vuggestuer til? Bruno er skam skrevet op i en vuggestue, allerede før han så dagens lys. Men der er først plads, efter han begynder skolen. Jamen, moren er vel den nærmeste til at tage ham med på arbejde. Barnemoderen er påbegyndt sit arbejde på konservesfabrikken. Ja, de vil ikke have, at jeg skal udsætte Bruno for at ende som seksdåser pølser eller forlorens skildpadde. Spar mig for deres vås, og så find et andet sted, hvor de kan passe barnet, før obersten kommer. Beklager, jeg må appellere til deres kvindesind, fru Madsen. Går de? Hvor skal de hen? Ind til forsvarskommandoen på hemmelig mission for Oberst Løve. Vi ses i eftermiddag. Hvad er det, hvad er det? Er det deres? Er det ikke de her med? Det vil den søde gud, det der ikke er. Det er Svensens. Han hævder, han ikke kan få den passet. Ja, den skal jo i hvert fald ikke passes her i mit forkontor. Hvor så med forlov? Ja, major Andersen. Det må jo da falde inden for hendes ekspertise. Først dagens dårlige nyhed. Obersten skal på jagt. Det kan som bekendt ende med hvad som helst. Ja. Og så dagens gode nyhed. Da obersten skal på jagt, er stabsmødet aflyst. Det passer mig fint. Det her, det er en af de dage, hvor jeg agter at rekreere mig på min arbejdsplads. Efter hjemmelivets morgenkaos. Jeg troede ellers, I havde sådan en orden i det. Med ligestilling og alt det der. Som kvinder er man jo nødt til at forsvare sine skanser.
Jeg simpelthen råbte og skrædede hele morgenen. Også i bilen. Jeg prøver på at få Jesper til at forstå, at jeg skulle da ikke specielt bygget til husmoderlige gøremål. Vel? Jeg kom ind! Tillader mig, herr fru major, at aflevere Svendsens afkom plus diverse udstyr efter ordre fra fru Børge Madsen. Træderen! Jeg befaler dem at bære det barn tilbage, hvor det kommer fra. Med samt det der! Javel, men det var oberst Løve, der mente, at næstkommanderen som hustru, kvinder og mor var meget på en eller anden selvmord. Obersten har budt mig. Det var da ellers et sødt lille barn. Om det så var Jesus barnet selv, så er jeg ikke ansat i forsvaret til at passe andre menneskers unger. Men hvis du har lyst, så skal jeg da gerne gå og meddele det til obersten. Ud, siger jeg! Jeg går altså ikke tilbage til majoren. Hun er ved at skyde hovedet af mig. Major K.E. Andersen og Svendsen Junior anmoder om at foretræde på vores løb. Hvad du er almindt? Sådan. Et spædbarn på mit arbejdsbord. Ja, lige så godt som på mit. Hvad står de der for? Afsted. Om jeg så skal føre sagen helt op i Forsvarsministeriet, Obers Løve. Major Andersen, altså det er mig komplet umuligt at begribe, hvordan det kan krænke dem, at jeg appellerer til det dybeste i deres natur. Ikke? Altså, det dybeste i kvindens natur. Altså med Svendsens sande natur. Som mand, samlever, barnefar. Ja, ja, altså Svendsen er optaget af andre opgaver de næste mange timer. Det er jeg også. At gøre mål, som jeg får mine penge for. Ja, ja, men så ser jeg overhovedet ingen løsning. Og barnet kan i hvert fald ikke blive stående der. Gå væk, Rufus. Lugter det barn ikke lidt underligt? Det skal bare skiftes. Og det er ikke min sande natur, men min lugtesans, der fortæller mig dette. Ja, det ser de netop. Altså signaler, ikke? Kunne de så ikke godt? Nej, men nu skal jeg gå og finde nogle andre med naturlige anlæg for den slags. Har du barslet? Ja, det er en Svendsen, der har taget med i tjenesten. Han hedder Bruno. Hvad skal vi med ham? Det er efter ordre fra major Andersen. Han skal skifte sig af flaske. Hvad har hun gjort det selv? Ja, som damemenneske? Ved du hvad, det kan du prøve at fortælle hende, hvis du tør. Pøj, pøj. Kom ind! Blågård, talsmand, tillader sig at søge foretræde for næstkommanderende. Vedrørende. Vedrørende, det med bleer og flasker. Ja, vi kan sgu ikke finde ud af det, og unge hylder som stunken gris. Jeg skal strække mig så vidt som til at give instruktion. Med forlov, herr major. Vi lærer det altså aldrig. Det ligger ikke for os. Vil de påstå, at mænd er så meget dummere end kvinder? Nej, nej, men der er jo det med den lille forskel. Lad vi få se. Nå, men det var så Knudsen der fra Livgarden, ikke? Han skal op på den dumme. Så han går ind til byens billigste lud af alt det billigste, der overhovedet kan finde. Det var stuen. Råd! Træd nærmere, de her. Det må vist lige være noget for Fute. Og for dem, Jensen. Er der nogen, der vil tage Bruno? Værsgo. Der er frit slag. Pas nu på. Ja. Værsgo og pak ud. De tager den snavsede blæ. Så skal vi finde en klud nede i posen. Der står et vandfad med vand ude i entréen. Det kan de tage med blå gå på vejen.
Ja, så tror jeg, vi skal have Bruno op, så vi rigtig kan komme til. Jeg tror, de skal tage kassen. Sådan, ja. Så skal vi have et lille stykke under, så der ikke kommer snavs på. Sådan. Er der nogen, der holder øje med hans flaske? Sådan, pas på. Altid holde ved et barn, aldrig lade det ligge. Sådan, ja. Så tørrer vi. Der er gevinsteren ude at tage sig af der. Ja, det er fint, der egentlig er alle krogene. Han ikke bliver hudløs. Har de kluden? Så vasker vi lidt. Kom nu. Bruno bider jo ikke, slet ikke med den ende. Sådan der. Så tror jeg, der skal pudres. Det er da vist noget for talsmanden. Kan vi finde puderen nede i posen? Ja, ja, ja. Så forsigtig, ikke? Let hånd, han skal jo ikke paneres. Så klap det godt ind. Jensen, vil de se, om flasken er tjenlig? Skal jeg drikke det? Nej, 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 nej. De hælder et par dråber ud på deres liljehånd. Hvis den ikke brænder, så er den lige til Helle Bruno. Fint. Smukt. Som barn ved moders bryst. Og så skal vi have flasken. Ja, kom lige bare i gang. Ja, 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 ja. Se, hvor det går. Bagefter kan de så køre en tur i hans barnevogn. Ja. De skal melde dem hos næstkommanderende. Det var også det, jeg regnede med. Ej, hvad? At Bruno ville væk med jordens moderfølelse. Det bliver meget klogere. Indtil vi får en vuggestueplads, kommer jeg med ham hver dag. Bruno har ret til at blive passet. Ellers går jeg til pressen. Et lille barn hører ikke hjemme på en kaserne. Det er vel også forsvarets opgave at forsvare de små børn. Ja, men ikke at passe dem. Hvor er han? Jeg befalede basserne at køre med ham. Små børn har brug for masser af frisk luft. Okay, så er vi der. Kom så. Det er ikke, fordi jeg ikke forstår dem, Svendsen. Min mand ville nok gøre det samme, hvis han var i den situation. Hvis de ikke kan få en vuggestueplads, hvad så med en dagpleje? Kommunen siger, at vi selv skal komme med en dagplejemor. De har ikke flere. Hvor finder vi sådan en? Ja, mig bliver det i hvert fald ikke. Militæret har besat zonen, hva'? Ja, jeg kommer for at få et spil billigere. Men spidset gør rent. Og hvad oplever man så? Fem mand og et spædbarn. Nu er det altså din tur til at vugge ham, Flokgaard. Ja, ja, ja. Øjeblik. Hvem er far til det barn? Ja, Sjælund. Det er sådan en, vi har fået i fællesskab. Og for at det ikke skal være løgn, så er en unge med igen i morgen. Jeg fik heldigvis præciseret, at det bliver i hvert fald ikke mig, der passer ham. Obersten, han var helt... Sig mig, hører du overhovedet efter, Jesper? Ja, ja. Men kunne du ikke afkorte føljetongen lidt? Afkorte, siger du? Når jeg tænker på dine endeløse beretninger om egne fortrædeligheder, så har mine historier til forskel fra dine tilfældigvis en pointe. Du så ikke springe hen til den pointe? Hvis pointen ikke allerede er trængt ind, så er det bare kedeligt. Ja, det er det. Den handler om kønsroller. Ja tak, det er sævet en. Din historie handler altid om det samme. Hvad fanden mener du med det? Ja, dit hysteriske tilfælde i morges, ikke? Det handlede også om kønsroller. Det er derfor, du er så skidesur. Jeg er overhovedet ikke sur. Jeg prøver bare at stoppe den evindelige kværnen og vilde nerven. Med samt dit dyrebare lægeme. Og det er du også god til. Nå, er det. Og jeg som hopper og springer. Du skulle til at spørge postmester Larsen om hans mening. Jeg er ikke interesseret i, hvad postmesteren mener. Nej, det er straks mere interessant, at du ikke skænker mit arbejde en tanke. Jo, det kan du tro, jeg gør. Og jeg tænker mit. Så, hvilket? Jeg tænker, hvorfor fanden kan konen ikke bare tage sig af den unge? Du har jo prøvet det før, ikke? Ved du, hvad du er, Jesper Andersen? Du er en skiderik, en forræder og en mandschauvinist. Så du sgu ikke engang huske at købe smør.
du er ikke klart bedre end postmester Larsen. Nu du selv bringer vores naboer på bane, så er de i hvert fald lykkelige. Hver i sin rolle. Jeg har i hvert fald aldrig hørt fru Larsen stå og råbe op. Bertie! Yes. Nej, men herr Larsen, og ved du hvad, jeg gider ikke at diskutere mere med dig. Så lad være. Det eneste, du skal fortælle mig, det er, hvordan fanden man laver middagsmad uden smør. Olie. Sådan som tonen er blevet, så har jeg overhovedet ikke lyst til at spise her i huset. Jeg spiser i zonen. En hof og en bækshus. Er din kone også til møde? Nej. Jamen, jeg fik bare lyst til zonens bæksemad. Ja, der kan Karen ellers godt konkurrere. Ja. Jamen, hun trækker også til en lille en over snude. Det var dejligt. Og vaske. Og velbekomme. Tak skal du have. Det er de også godt her en gang imellem. Så de ikke kommer for langt frem. Vi er også lykkelige af det. Fus! Se, der har du en mand, der har foden på. En gang flæskesteg og en fad. Du, der er vel ikke sket noget med din kone? Sket? Ja, jeg hørte, du gik op på hende hjemme. Det er halvanden time over min spisetid. Jeg kan ikke besvare spørgsmål, før jeg har fået min mad. Og den her kage, den kan umuligt være hjemmelavet. Der er til en, der er godt vand. Hvorfor spiser du ikke hjemme? Og giv min kone en lærestreg. Nå, også du. Det må jeg nok sige. Der er ting, jeg ikke vil finde mig i. Frø og ugræs skal ikke fyre over mit hegn. Nej, tak. Nej, tak. Håber ikke, jeg kommer til ulejlighed. Nej, jeg skulle lige til at drikke kaffe. Nu kan de jo gøre mig selskab. Jeg kom ellers kun for at sige tak. Det er så hyggeligt, at de kom. Skulle du så gøre noget tiger? Værsgo. Ja, hvis det ikke er for meget, så bare 2 minutter. Jeg solgte den skål. Nå, hvad fik de? 4.000 kroner hos en fin antikvitetshandler. Du godeste. Ja, så har de nok ikke engang fået en smule for meget. Det er det, jeg gerne vil sige tak for. Og så for den tid, at vi har kendt hinanden. Selv tak, fru Larsen. Ja, nu jeg er kommet til de penge, så havde jeg nemlig tænkt mig at gå hjemmefra. Ja, hvad har de? Jeg må vist lige skyldes ned. Ja, det er en idé, jeg har haft i nogen tid. Ja, efter jeg så den der tv-udsendelse om de amerikanske koner, der pakker deres indkøbsvogn og går, når de har fået nok. Ja. Det var ligesom de 4.000 kroner. De gav mig mod. Så da Larsen skabte og råbte ved middagsbordet. Ja, fordi det var færdig mad. Deres mand ville aldrig te sig på den måde. Ikke ret længere gang. Åh, den gjorde altså godt. Med at få lov, kunne der blive en til. Hvor vil de tage hen? 4.000 kroner, det kommer man jo ikke ret langt for. Jeg kan finde værelse. De skal jo også leve. Ja, måske. Så kunne jeg blive hjemmehjælper. Så nogen søger kommunen, og så skal jeg lave det samme som ellers. Og der er ingen, der råber efter mig. Og ja, jeg skal kun arbejde i 8 timer. Ja. Nej, min kone har på det sidste udvist en mærkelig adfærd. Og hun kan jo kun være inspireret af din kone, herr Andersen. Jeg vil så. Ja, hun begynder at gå sin egen vej. Hun siger mig ikke blot imod. Men da jeg vågner min middagssøvn, så var hun væk. Så kommer hun hjem et kvarters tid før min spisetid. Og direkte fræk i munden. Og lad det så være. Hvis hun ikke også har glemt sine pligter på en fredag. Har hun så særlige pligter? Hver anden fredag, så får vi flæskesteg. Og det havde hun så glemt?
Ej, det er en uforskammelighed at spise mad med to skiver fra supermarkedet. Og dåse rødkål. Du fik da også dåse rødkål her. Altså, se min kone. Min kone, der bliver forsørget så udmærket af mig. Hun skal ikke forfalde til den slags. Det fik jeg hende også sagt med al ønskelig tydelighed. Nu kan man gå og spekulere lidt på det, til jeg kommer hjem. Alt tydelighed. Jamen, forlov. Forlov. Bare sådan at forsvinde efter alle de år. 39, fru Andersen. De må da også have haft nogle gode år. Ja. Lige til Julius kom på pension. Ja, så havde han jo ikke den postkontoret hunse med. Så blev det mig. Skål, fru Andersen. Dengang, der havde jeg altså også lidt penge til mig selv. Jeg havde en lille pige i dagpleje. Det ville Julius ikke have, da han selv skulle gå hjemme. Jeg elsker små børn. Så er det måske derfor, de lige siden har passet postmesteren, som om han var et pattebarn. Jeg ser lige det rette ord. Kom. Kom og vil dem lidt. Jeg skal hjemmefra. Jeg skal nu. Jeg så. Ja, det når de nok. Sådan. Kom, læg det. Sådan. Ja, med hensyn til kvinder, så kan de herrer bare spørge mig. Det ender sgu med, at du bliver vores forbillede, postmester. Ja, det er sunden. Ja. Der er telefon, Jesper. Ja. Der er vel ikke sket noget? Det er nok fodfolk, der har taget kontakt. Vis dig nu som en mand, Lea Andersen. Jeg kommer med det samme, du. Fus. Den mand, han er fortabt. Hvad laver du? Bare se, om hun havde sparket af sig. Du, skulle vi ikke give noget frisk luft? Petty! Petty! Hvor er du? Betty? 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 Ja, Julius. Brænder det nu hos postmesteren? Ja. Lokummet. Ved I, hvor min kone er? Ja, hun sover hos os. Sig til hende, jeg har tilgivet hende. Trods alt det rod. Det skal jeg fortælle hende i morgen tidlig. Så bliver de også meget klogere. Hvis min kone ikke kommer ind øjeblikkeligt, så lader jeg en afhente af politiet. Politiet henter ikke bortløbende koner, så kunne de ikke bestille andet. Jeg kan ikke leve i alt det råd. Jeg har en løsning. Rød op! Kom så til. Fik sig til. Ja, fru Larsen. Ja, fru Larsen er slet ikke god til det. Nej, det er så gerne. Hvem har mere rødt hår? Meller, Larsen er ved at være mør. Hvor ved de det fra?
Han er ved at vaske op. Julius! Så er tiden inde til at formulere deres krav. Kan I ikke lige stikke ud og lege, unger? Kom nu. Kom så, Frederik. Vi begynder fra en ende af. Et. Først er der det, han råber efter mig. Råber. Jeg er indvilliget i at forhandle med dem på deres kones vegne. Ja, så det er jeg ikke spor interesseret i. Ja, det er jo bare kedeligt. Så kan jeg desværre ikke forhindre fru Larsen i at tage det først afgående S-tog og sprænge sig vej ud i friheden. Så stop. Hvad drejer det sig om? Det var så det. Han har overgivet sig. Ah, Julius! Han har lovet at betale 10 kroner i bøde, hver gang han begynder at råbe efter dem. Og så rydde op efter sig selv. Mindst 2 tivoli-ture om året. En teater- eller biograftur om måneden. Ja, med opvasken lå det altså lidt tungere. Men nu køber han en opvaskemaskine. Og så har han lovet ikke at blande sig i, hvad de laver i deres fritid. Købe ind, når han alligevel går tur. Og selv lære at betjene kaffemaskinen. Kort sagt, et nyt og bedre menneske. Jamen, hvad nu hvis det ikke var? Jamen, så ved han jo, de kan finde på at stikke af. Jeg sagde ikke noget om de 4.000 kroner. Jeg havde også vendet mig til tanken om at blive hjemmehjælper. Jeg har fået mine egne håndører. Ved de, hvad de nu kan blive i stedet for? Dagplejemor. Det går Julius i hvert fald ikke med til. Han har indvilliget. Jeg tog det med for en sikkerheds skyld. Jeg skaffer barnet, og kommunen betaler. Skal de have? Nej. Nej, det er ikke det, jeg vil af. Men jeg kommer med en lille bitte dreng mandag morgen. Gik Julius virkelig med til det? Og ved I hvad? Han må elske det meget, meget højt på sin egen stride måde. Sådan er mænd. Ikke, Jesper? Så lille brugt. Tak. Hvor er det sød. Er det godt? Ja. Vi ses i eftermiddag. Ja, ja, lille pusse. Ja, ja, ja. Kom her. Vil du holde ham, mens jeg henter flasken? Ja. Ja. Nå ja, så. Ja, du. Det er en også det lidt. Ja, du. Nå, du er jo. Du er jo sød. Ja, du. Du er jo helt dejlig, hva? Betty! Betty! Hæs!